Hej, tak for sidst. Jeg tænkte, at det kunne være fedt lige at lave en lille update omkring, hvor folk er henne. Eller måske i hvert fald, hvor jeg er henne. Jeg er kommet på et punkt, hvor jeg har fået lidt mere klarhed over, hvad det egentlig er, jeg tror min rolle bliver i hele det her, i forhold til det her eventudvalg. Og så det jeg gør nu i øjeblikket her, det er ud over den diskussion vi har på Facebook selvfølgelig omkring den her visuelle identitet, så sidder jeg og brainstormer lidt på hvad man kunne lave af forskellige former for events eller happenings rundt omkring, for at få lidt opmærksomhed på det her. Og jeg har haft noget hjælp fra en ven her fra studiet, Andreas, og han er sådan en, der får alle mulige idéer. Og noget vi kom frem til, det er vigtigt at have sådan en meget, hvad kan man sige, let og positiv og sådan humoristisk vinkel til tingene, når man laver noget. Og der er ingenting på fast basis endnu, men han havde nogle forskellige idéer, hvor man kan lave for eksempel VM i gå tur med hund, eller man kan lave et event i Aarhus, hvor det handler om at samle så mange hundelorte op som muligt. Eller man kan bruge, måske hyre Shubiduer til at synge deres Jeg har en hund med 4 poter sang. Eller det er tænkt på tegnebrættet, men det er sådan en let stemning omkring tingene. Så det er sådan lidt i de tankebaner jeg er i øjeblikket. Og så er der selvfølgelig de her vedtægter, hvor det glæder mig til at sådan se, at finde ud af, hvordan det kommer til at gå. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om hele, PR, hvad Lennart, hvad tænker du af tankegangen omkring det? Så havde vi det her med økonomi og økonomiudvalget, som vi mangler en til at være front for, og bestyrelsespost. Og jeg har Hanne her, som også er medlem af Facebook-gruppen, som hedder Hanne Christiansen måske, som er meget interesseret i for det første at være med i hele den her certificeringsenhed, så det tænker jeg, at hun måske lige tager kontakt til dig, Line, og måske er hun også interesseret i en bestyrelsespost, hvis det er. Men det kan vi lige finde ud af. Jeg snakker lige lidt mere med hende. Jeg ved ikke, om I har nogle andre på bordet til den bestyrelsesposten og til økonomiudvalget der. Det er vist mere eller mindre det. Jeg tager på skiferie på fredag og kommer hjem igen den 22. Så det bliver bare fedt. Jeg glæder mig til at komme afsted. Det er vist det. Og vi skrives ved rundt omkring. Og så dejlig uge. Hej.